Bare hovedet. Den laver bare. Ja, det er godt for galt. Skål! Nå. Nu er det jo min tur til at sige et eller andet, ikke? Ja. Ja. Og hvad hedder det? Så skulle jeg ikke alle tider vente, så jeg har den her. Hvem er det? Ærede Dolke! Det her Eddekildehus Aske er jo det første i år, hvor vi skriver 2013 i kalenderen, og vi har taget fat på nye oplevelser sammen. Vi startede nytårskuren den 22. februar i Herlev med minigolf og lidt godt til ganen blev der også til. For at genopfriske hvem der vandt, vil jeg godt lige nævne de to vindere. Gruppe 1 var jo Kim, som der er bødemester i dag. Det må godt klare over. Og ikke nu! Nej, ikke nu. Og gruppe 2 var Kim Kim. Skål! Skål! Hvad var præmien på? Klar. Der var ikke nogen præmie til det. Når jeg ser fremad dolkestilen, ser jeg i det kommende år ikke de store armbevægelser fra dolketinget, som gør hverdagen usikker for nogen dolke. Men når det så er sagt, er det ikke ens betydning med, at dolketinget sidder med hænderne i skødet. Vi arbejder på nogle idéer, som der kan lægges ind imellem de fastlagte edegilder. Og mens vi venter, kan vi jo se frem til nye klubtrøjer i forskellige farver og en fremlægning af et rejsebud på næste dolketur. Vi skal også finde ud af, hvornår turen skal finde sted. 2014, 2015. Skål! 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 Ja, godt sagt. I den seneste tid af klubben er der kommet flere øgenavne, kælenavne til, og lige for at nævne et par stykker. Trisetrollen, Knærpot, Hegn, Fontænen, Drukmåsen, DER og Valden. En idé var måske at oversætte dem til engelsk og trykke dem på deres dolketrøjer. Skal man lige tænke lidt over. Det er ikke, hvad det er, hedder på engelsk. The Poppy, for eksempel. The Penis Route. Jeg ser en klub, som der er i bevægelse og kan rumme alle de personligheder, som klubben nu er sammensat af. Jeg vil gerne udbringe en skål for verden og for klubben. Skål! Skaldepande, der er sikker. Skål, Aske. Skål. Godt. Fint mad. Og med disse ord vil jeg gerne give ordet videre til rejseudvalget, som består af Thomas og undertegnede. Men Thomas har her med ordet. Ja. Ej, det er godt. Thomas. Ja. Jeg tror, at det er... Jeg siger tak. Ja, det er det. Jeg vil ikke skål, og det er ikke gammelt dårligt. Tak til formanden. Og til halvdelen af rejseudvalget. Kære rejseløse dolke. Vi er nu kommet til afsløringen af vores forslag til næste rejsemål. Og jeg ved godt, at I sidder på stikker for at få svaret på, hvad vi nu har fået ud af. Vi må lige vente et stund endnu. Vi har jo i rejseudvalget diskuteret frem og tilbage, og har endevendt enhver storby i hele verden, for at komme frem til netop den by, som vi mener skal være den næste i Dolkenes rejsekalender. Det er klart, at vi kan ikke få opfyldt alle vores ønsker, men vi mener selv, at vi er kommet frem til et udmærket kompromis. Ja. Mallorca. Der er blevet gættet blandt dolkene omkring, hvor turen skulle gå hen, og vi har selvfølgelig tænkt på alle de steder, som der er blevet gættet, for vi har jo gennemgået alle steder i hele verden. Vi kan dog med det samme sige, at Kim Kims gæt på New Zealand, at den er blevet droppet ret hurtigt, da rejsetiden den ikke måtte overstige opholdet med omkring 200%. Teddy var på Spanien, og der var flere, der var på Mallorca, og vi må erkende, at vi har været derhen i vores tanker, og vi har prøvet at forestille os, hvordan dolkene skulle se ud i dolkeshorts nede i poolen med en sangria i hånden, og fundet frem til, at det skulle nok ikke lige være den her gang. Nå! Hvad? Nej, hvad er det det? Puh! Ja, det ved vi jo ikke. Jeg tror, ved du ikke, hvad de kom frem til. Jeg har lige opdaget mig. Nej, det er godt. Nej, det er godt. Det skal vi opdage. Jeg tror, vi opdage. Nej, hvor er det dumt. Nej, det bliver... Jeg er bedre. Jeg er bedre.
skal lige på det. Det kommer også Det er fint. Hvad jeg laver? Jeg kan finde på film, ja. Skal man hen? Det var kun 1,5 kilo. Det var ikke mere det. Nej, det går på mig hen. Det går på mig. Jeg ved ikke. Det var kun 1,5 kilo. Prøv at se, hvor det ser ud, mand. Nu er de stule og holdt i 100. Jeg sad helt stille. Ej, jeg er kæft, mand. Nej. Det er jeg ked af. Der er øjne om det. Det skal to. Det kommer til at blive. Det er godt, det er stadigvæk ret. Det er billeder af det. Så må du stå. Jeg må stå op her. Nej, det gør vi. Ja, men det er så komisk, at det er det. Det er min stå til de der. Ej, du tager det. Det var det her. Det er godt til. Det er også lige, du ikke kan lave om dig. Det er ikke fordi, I er fede. Det er fedt svin. Jeg kan stadig. Ej, du har modstredet fuldstændig. Han er fuldstændig modstredet, jo. Slap med den. Det er bare pindemand, mand. Det var helt vanvittigt. Det var sjovt. Det var 2,5 kilo. Det er flot. Han har jo spist. Ja, det er godt. Det er godt. Det er flot nok. Det var da, jeg tror, det er lige på spidsen. Jeg tror, det er bedre. Jeg ved det ikke. Altså, det er også stærkt. 2,4 kilo ovenpå den sidste vægt. Det kommer helt. Vi prøver at sidde lidt mere til. Jeg ved ikke, hvor god den er. Jeg har aldrig set stolen. Og så vil Thomas præsentation. Jeg vil da lige sjovt. Nej, jeg så bare, at stolen det kom et vildt flag, og så gav jeg op. Ja, jeg har aldrig set stolen, men det kræver mig. Thomas har med at give noget. Ja, men nu har vi fået stolen tilbage, og... Nej, vi har fået en ny. Vi har fået en ny stol tilbage, ja. Nå, men lad os så høre en gang. Hvad er vi så kommet frem til? Jeg vil ikke komme frem til. Landia. Ja, vi kan sige så meget, at Politikken den har denne her herlige by med i deres top 10 over dem, de har som bedst natteliv. Athen. Og vi regner med, at hvis det er godt nok for dem, så er det nok også godt nok til os. Nej, nu tror vi ved, hvor det er til Stockholm. Hvad er vi så kommet frem til? Ja, hvad snakker vi om? Det er selvfølgelig... Budapest. Magnifique! Nu kan I selvfølgelig sidde og tykke lidt over den, og så kan I sige, hvad I synes om den. Men vi har rigtig mange gode idéer til, hvad vi skal foretage os i denne by. Godt forslag! Ja, det er en af forslagene. Det er rigtigt. Ja, det vi var der opløbning til Budapest. Men vi kan diskutere det frem og tilbage i den næste uges tid, og så kan vi altid lægge os fast på, om det skal være det. Næste uge tid. Det er sikkert fedt, men... Og hvornår er det så? Min nabo har lige været nede, de sagde, at det var en lille skålseprotest, men det kan godt være, det ikke er det. Nej, det var ikke også jo. Nej, det er nemt ikke. Det er nemt, det ikke har været jo. Men alligevel. Ja. Alligevel. Ej, det skal... Værport. Men det går ikke på, om man er forbudt, eller man er for pæst. Vi var... Ja. Det var ikke en side. Vi er fra Buddha. Vi er fra Buddha. Det kan være det. Det er jo det. Vi har været Buddha. Ungarn er fint. Bare vi kun tager Buddha og ikke pest. Det er rigtigt, vi var der i 92, når vi omdøbte til Budapest. Ja, det var sådan nogle ballader. Jamen, Big tits. På hvilken side du er, ikke? Sagde du big tits? Budapest. Lovely. Det betyder ikke noget. Det har vi allerede været. Okay. Ja, altså det var...